Hej, det er direkte fra studiet. Jeg hedder Brigitte. Vi kommer her i dag med en speciel gæst, der skal synge en sang. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Louise. Hej Louise, hvor gammel er du? Jeg er 10 år gammel. Hej, for det er bare en god alder. Hvorfor vil du gerne være med i Skrål? Altså, jeg synes selv, jeg er god til at synge, og ja, jeg har bare altid gerne ud med mine følelser. Ikke også? Ja, det er fint. Jeg kan godt se, at du er lidt nervøs. Ja. Men hvad vil du gerne have med i kufferten i dag, Louise? Altså, den her bamse, den har jeg haft lige siden jeg var... Og så ligger den på gulvet. Ja, du er lidt nervøs. En lille. Og den vil jeg rigtig gerne have, for den har jeg fået min oldemor. Men det er i hvert fald en af tingene. Og så, nu er det snart jul, så jeg vil have det. Du er allerede på. Okay? Fordi jeg har også tænkt mig, at min sang måske skulle handle lidt om jul også. Så har Men jeg... hvad kan du allerbedst lide? Altså, jeg kan godt lide Pyrus. Pyrus? Ja. Men jeg er også ret pæn, så... Ja, det er du. Jeg kan rigtig godt lide din sweater. Ja, men jeg ligner lidt med okay. Ja. Okay, det er. Ja, vil du gerne have sådan en bog med os? Jeg skal lige finde en. Her, prøv at se. Prøv at se, hun ligner ret meget mig, ikke? Jo, ved du hvad, du har helt ret. Så den tager jeg også med. Men jeg ved ikke helt, fordi jeg har mange ting. Jeg kan også godt lide at spille fodbold. Jeg er rigtig god. Ja, så tror jeg lige, at der... Man går også til brugerne. Men min yndlingsudtæller, det er i hvert fald Julie Valhall. Okay. Ja, men han er mega pæn. Ja. Må vi lige se, hvem det er? Det er Jonas, ikke også? Vil du gerne være hendes Sofie? Ja. Men hun ligner også mig. Ja, det er rigtigt. Jeg kan også godt lide prinsesser. Jamen, jeg tror snart ikke, du kan få mere med. Nej, det tror jeg heller ikke. Ja. Nu skal vi ind til studiet. Ja. Ikke også? Nu skal vi ind til Skrål. Skål! Ja, det kunne vi høre. Goddag. Velkommen til Halvstand Show, baby. Kom så til noget. Jeg forstår, du gerne vil være med i Skrål. Lad os se, hvad du har i din kuffert. Det vil være super, hvad der er. Det er rigtig pænt, den her. Ja, det er sådan en alle deltagerne får. Så vi kan lov til at være det sådan af. Julie Valhall, det er i hvert fald først og fremmest en rigtig Du god. vil gerne have, at det skal handle om jul, eller hvad? Ja, det har jeg faktisk tænkt mig noget om. I Valhall. Ja, måske sådan med nogle guder og sådan lidt. Det kan jeg se, du har med Kate og Ashley. Det er fordi, dem kan jeg rigtig godt lide. Okay. Og det er med, fordi at det er jul, og det er cool, og det er der, man hygger sig med. Ja, det er det. Ja. Så det kunne jeg også godt tænke mig lidt at få med i tonens gang. Så har jeg sådan men det er helt Jurafi! på den anden side af jorden. Ja, fordi at den her, den har jeg haft lige siden jeg var ung. Og lille og bitte og kravlegård. Jamen, jeg forestiller mig noget med, at man siger, hvis du vil have Mary Kate og Ashley, så kald, for der er jul i Valhall. Ja. Men jeg vil bare gerne have baggrunden. Det skal være sådan noget sne, hvis vi kunne lave det. Og så Så kan vi. Okay. Og så kunne jeg også godt tænke mig, at der var nogen, der fløjtede lidt der i og sådan noget. Du ved, hvad halvstøjen, så kan vi lave alle sådan Ja, noget. okay. Jeg glæder mig helt vildt meget. Så nu går vi til lydstudiet. Jeg med mig ind i skål, fordi jeg synes, det er så et godt program. Jeg skal have min nissehue, Pyrus, Julie Valhall og Mary Kate og Ashley. It's gonna be a day on easy. Go on,
I know, woman, oh yeah, you're in my hands, yeah.